Ja, velkommen til denne lille video, som i dag er fra Enebjerg Odde, eller nærmere bestemt ude ved Gabel. Se det herude. Og det var sådan, at i gamle dage, dengang Lindø var, vi kan se derude i baggrunden, ja, så sejlede de store containerskibe færdige herude igennem Gabel, lige omkring den der grønne bøje, I kan se derude, og så videre her igen. Der var sorte mennesker herude, jeg har engang oplevet det, dengang Emma Mærsk tog igennem herude sammen med Alexander. Det var virkelig en oplevelse. Jeg har gået 15 km indtil nu, jeg er 15 km hjem endnu, så jeg er ved at være i træning, og den næste lille video, ja, jeg skal til udlandet og tjekke mit udstyr, så hvorfor jeg kan tage til Kina, så den næste video, den bliver fra den himmelske fredsplads. Det var nok for i dag. Fortsat god dag. Denne video er optaget med nok lidt ude 730 2.